Hej og velkommen til Jeg er Helle. Og i denne her video, der vil jeg tage et kig på Kakasson, den nye jubilæumsudgave, de er kommet ud med. Jeg har lavet en video, hvor jeg forklarer basisreglerne til spillet. I denne her video, der vil jeg kigge på udvidelserne, der kommer med. Og det er sådan, at der er fire forskellige udvidelser med. Du kan placere nogle bønder, du kan have nogle flodbrikker, du har nogle biskopper, og så har du nogle ekstra 15 ekstra brækker med nogle forskellige evner på. Og du kan vælge at tage alle sammen med, du kan også vælge bare at tage nogle enkelte af dem med, når du skal spille. Men øh, i den her, der vil jeg tage et kig på udvidelsesreglerne til spillet. Den øh, sorte spiller har tur og skal placere en brik. Hvis nu den sorte spiller lagde den brik her, så kan man vælge at lægge sin brik ned og placere en bunde. Men du kan kun lægge din brik ned, hvis der ikke er andre, der ligger ned i et område først. Og områderne de bliver adskilt af veje. Så her, der er hele det her sådan, det er et område, der er adskilt af veje, eller det bliver adskilt af, af byer. Hvis væggen, væggene de ligesom går ud hinanden, så kan de ligesom lave en mur. Så du kan ikke placere brikken her, men du vil kunne placere den her, så den ligger inde på det område hernede. Hvis den her brik ikke havde ligget herop, så havde jeg godt kunne placere brikken her. Og brikker du ligger ned, får du ikke tilbage igen. Kun brikker, der står op, får du tilbage igen. Og de her, de scorer eng. Til allersidst i spillet, hvis du har flest inden for et område, så scorer du 3 point per komplette by, der er i det område. Så efter at man har scoret point for sine folk, som står op på uafsluttede byer og ved kirker og ved uafsluttede veje, så har man også alle de bønder, som man kan have lagt ned undervejs i spillet. Og dem scorer man nu point for også. Først så kigger man for hvert område. Og et område, det inddeles ud for vejene og for, for bygninger, der hænger sammen. Så det her, det afgrænser et område med bygninger, der hænger sammen. Og vejene her afgrænser et område. Så hvis vi først kigger på et område herhen, så har vi en vej, der går her. Bygningen går her. Så det her, vi har faktisk et område her. Som er herinde, og der ligger der en blå mand. Og så kigger man i det område, hvor mange fuldendte byer er der. For man scorer point for fuldendte byer, som der er inden for det område. Og der er en by herover, som hører til her. En stor by, som er fuldendt. Den by hernede, den er ikke fuldendt. Så den blå spiller vil skrue tre point for den by, der er herover. Så vi kan kigge på et område, der er her, hvor den gule brik ligger. Den går, det er et lille område, der går her. Og den har også den her bygning inden, og den her den er ikke færdig, så her der vil den gule få 3 point. Så har vi et område heroppe, som går på en vej her, og så skiller det med byerne her. Så i det område, der er der to byer. Der er den by her, og der er den by her. Og der er to sorte og en gul. Så her der er det den sorte spiller, der vil score point for det område her. Så den sorte spiller vil få 3 point plus 3 point for hver af de fuldendte byer. Så det er 6 point. Og så har vi et område hernede, hvor vi har tre folk. Og det er det, det kører faktisk her området er hele det her det er faktisk den her vej der ligesom lukker området af og der er hul her der er en by og der er tre spillere med herinde så det er være tre point til den blå den sorte og den gule spiller og så har vi det største område og øh, det største område det går det går hernede der er den her bygning med i det går op til det her område herop det her det her område her det, det går faktisk ja det område går faktisk det er hele det her område her så det er at vi har en to blå to gule og en sort der er i hele det her område her øhm, så det vil være den det vil være den gule og den blå der får de bygninger i det område her der har vi en to tre 4, 5, 6, 7 fuldhændte byer. Så det vil være 21 point til den gule og til den blå spiller. Så det, det, var et stort område. Og det er måden, man scorer de her spillere til sidst. Så det er nu spillere, man ligger ned, og så får man dem ikke tilbage undervejs i spillet, men til gengæld kan man risikere, at det giver en mange point i slutningen af spillet. Men det er måden, man scorer sine bønder på til slutningen i slutningen af spillet. Lad os se på udvidelsen med biskopper, som kommer med i denne her version. Du kan vælge på din tur at placere en biskop, i stedet for at placere en almindelig mibel. Og biskoppen kan du placere på en have, eller i en kirke. Og kun på den type brik, kan du placere biskoppen. Og han er lidt speciel, biskoppen. Og det er kun biskoppen, der kan placeres på en have. Du kan ikke placere en almindelig mibel på en have. Så hvis du havde trukket den her brik, og vælger at placere den her, så kan du placere din biskop på haven. Og haverne virker på samme måde som med kirkerne. De, giver, de hvis de bliver omringet af brækker hele vejen rundt, så scorer du point, 9 point for brækken, og du får din brik tilbage igen. Der er bare den anden ting ved biskoppen, at hvis du vælger, når du placerer en brik, hvis du placerer en brik, og du vælger ikke også at placere en en, en mibel på den, så kan du vælge at tage den her brik tilbage, altså biskoppen tilbage igen. Og når du gør det, så vil du så score på Så lige nu vil du så skrue for, for denne her ligesom du vil score for en kirke, for alle brækker rundt om, plus den selv, så vil du score fire point, og så vil du kunne tage ham tilbage igen. Så det er en ekstra måde at score point på undervejs, så du får en brik mere i spillet, når du har en biskop med. Og til allerslut, når du går til endscore, når alle brækker er placeret, så vil du score point for ham, hvis du har ham stående inden, ligesom du ville for din almindelige andre meebles, du har stående. Så en biskop, ham kan du placere i en have, som den eneste, eller du kan placere ham på en kirke, og du kan til enhver tid vælge at tage ham tilbage og score point i forhold til den kirke eller have, hvor mange brikker der er rundt om dem, hvis du placerer en brik, og du ikke placerer en mibel på den brik. Med den her version af spillet kommer der også 15 brikker med de her forskellige symboler på. Der er tre forskellige symboler, og der er fem af hver type brik. Det er nogle symboler, du kan aktivere, når du ligger dem ned. Hvis du, når du lægger, og placerer brikken, peger ind på en anden brik, så aktiverer du symbolet. Hvis du ikke peger ind på en anden brik, når du placerer brikken, så modtager du to point. Men lad os se på, hvordan de her tre forskellige symboler de virker. Når den her brik bliver placeret, og hvis jeg placerer den, så den peger ind med pilen på en anden brik, så aktiverer man det her symbol. Og med det her symbol, der kan du få lov at tage en ekstra tur. Og du kan kun aktivere et symbol en gang i din tur. Så hvis du fik en mere, hvor at du fik en ekstra tur på, hvis jeg nu træk denne her brik. Og jeg så valgte at ligge den her, og dermed egentlig vil aktivere øh, det her symbol igen, så kan du kun få en ekstra tur. Selvom der vil være den. Men hvis du ikke aktiverer den, øh, hvis du ikke bruger symbolet, så får du to point for brikken. Så vil du så få to point, hvis du lagde denne her ned her. Så du kan kun få en ekstra tur og aktivere et symbol i din tur. Så det her symbol, det giver dig en ekstra tur. Du får lov at trække en ekstra brik og fuldende din tur. Og med det symbol her, når vi placerer den brik, og den peger ind mod en eksisterende brik, så kan du få lov til at placere din mand, når du skal placere din, din mibel, så kan du placere ham, hvor du har en anden mibel stående. Så det vil sige, at i det her tilfælde, der vil jeg kunne placere ham inden sammen med ham her, så jeg havde to mand i denne her by. Så det vil det her symbol gøre. Det her tredje symbol her, når jeg placerer den brik, og den peger ind mod en eksisterende brik, så kan jeg vælge at placere en mand på et uafsluttet område. Det vil sige, at jeg kunne tage og placere ham for eksempel på en vej her, eller en vej her, eller jeg kunne lægge den ned her. I det her tilfælde her, der er der jo faktisk to pile. Det øjeblik, at den her bliver lagt ind, så kan jeg vælge, om jeg vil bruge det her symbol eller det her symbol. Hvis jeg vælger at bruge det symbol herop, så får jeg to point for den her brik, plus jeg får den handling her, som i det her tilfælde vil være, at jeg fik en ekstra tur. Men man skal bare huske, at man kan kun aktivere en pil på sin tur. man kan aldrig få to ekstra ture, for eksempel. Og hvis du ikke bruger handlingen på den brik, du lægger ind, så får du to point med det samme. Og hvis du lægger den ind, hvor der i forvejen er en anden pil, der peger ind mod brikken, så vælger du, bare for en af pilene, du vil bruge. Og vælger du pilen på den, som ikke er på den brik, du lige har lagt, så får du både pilens evne, plus du får to point for den brik, du lige har lagt ind. Men det er måden, at de her de virker på med pilene i spillet. Og med flodudvidelsen, der har vi 17 nye brikker. Og der er startbrik, som startbrik vil vi bruge denne her dobbeltbrik. Den eksisterende startbrik, har du ikke brug for. Det er den med den mørkere bagside. Den kan du lægge tilbage i æsken. Du skal finde den her brik, hvor der er en sø på. Du skal blande dine brikker, dine flodbrikker og så putte denne her i bunden af flodbrikkerne. Og så vil du starte spillet med først at gå igennem den her bunke før du går i gang med at trække brikker fra denne her bunke. Og når du placerer dine flodbrikker, så skal du fortsætte floden. Du kan ikke gøre sådan, så den kommer til at gå i ring, eller ja, den kommer til at gå ind i sig selv. Og nu må placere Mibels på de brikker, du placerer som normalt på byer, på veje eller lægge dem ned eller på kirker. Eller en biskop på en have. Så det her det er et eksempel på, hvordan det kan se ud, når du starter op med flodbrikkerne. Herefter så vil du gå i gang med at trække de almindelige brækker og placere dem på samme vis, som man plejer at gøre. Du får bare nogle flere brikker og vælge mellem et lidt anderledes setup, når du spiller med flodbrikkerne. Og det var mit hurtige lille kig på udvidelserne, du får med. Og husk, du kan vælge bare at spille med et af dem, med to af dem, og du kan også spille med alle udvidelserne på én gang. Det er helt op til dig selv.